Kære kolleger, kære sælgere, tusind tak for jeres indsats i februar, og tillykke med målopfyldelsen på omsætningen for Vyrt Danmark. Det var jo endnu en sejr, og nu går vi så efter den tredje på stribe. Vi vil nemlig have målopfyldelse i første kvartal. Og vi ved, I kan mere. Derfor går vi efter the double, nemlig målopfyldelse på både omsætning og på kundebalancen i første kvartal. Husk, kundebalancearbejdet er det vigtigste arbejde for os alle. Kundemassen er det vigtigste nøgletal, vi har. Så derfor kræver det, at vi konstant og hele tiden arbejder med at udvikle vores kundemasse. Det vil sige, lave nye kunder, reaktive kunder og fastholde fluktuationskunder. For kun på den måde kan vi blive ved med at skabe vækst og udvikling som for Vyrt Danmark. Og I ved, som Donny har sagt det rigtig mange, der er 2 måder, vi kan vækste vores forretning på. Det er sælge noget mere til de kunder, vi har, eller sælge til nogle flere kunder. Det vi vil med den aktion her, det er sælge til nogle flere kunder. Så derfor er det vigtigt, at vi står sammen om at nå plus 245 aktive kunder i marts måned. Lykkes vi med det, så henter vi vores måltal for hele første kvartal. Så gutter, lad os stå sammen og give gas på kundemassen her i marts måned. Og vi har også nogle tiltag for at hjælpe jer med det, blandt andet en voucher. Så når kunden køber for 1000 kroner hos dig, har du mulighed for at give ham en voucher på 500 kroner til hans næste online køb. Og voucheren gælder hele marts måned. Som noget nyt, så laver vi et samspil mellem kørende salg og butik. Det betyder, at vi laver en fælles ringeaktion i 4 udvalgte butikker i hvert salgsområde. Det kommer til at foregå den 20. marts fra kl. 12 til kl. 16. Her vil vi indkalde de sælgere, som er under deres mål på plus 2 år til dato, og så vil de understøttet af BNO-liste få hjælp til at ringe nye og 0 kunder op, så vi også her kan hjælpe til vores fælles mål i marts. Og vi vil selvfølgelig også gerne understøtte med lidt belønning for den indsats, vi nu forventer her på kundebalancen i marts måned. Så snart jeres region er på plus på kundebalancen, så vil I efterfølgende for hver kundehandling, I laver, få 100 kroner i fællesskab til et fælles arrangement, som I kan afholde i løbet af april måned. Så kære sælgere, kære kollegaer, lad os endnu en gang stå sammen, lad os give gas på både omsætning og kundemasse, så er jeg sikker på, at vi kan afslutte første kvartal med endnu en kæmpe succes. Vi ønsker jer held og lykke derude i marts.